retsvidenskabelig forskning giver ikke mening, hvis det ikke sker i et nært samvirke med det omgivende samfund. Det er der, retsreglerne anvendes, og man kan vel sige, at retsreglerne er samfundets skelet. Men der er forskellige måder, man kan skabe forbindelsen på. Da jeg blev kandidat for mange år siden fra Aarhus Universitet, blev jeg umiddelbart efter eksamensbordet ansat på universitetet, hvor jeg så at sige kom i mesterlære og lærte forskningens grundprincipper ved at se Illum og Stigeren sådan over skulderen, afsluttende med licentiatgraden. Og derefter var det nødvendigt for mig at komme ud i samfundet og så at sige gøre samfundet til grundlaget for min forskning. Så jeg forlod universitetet i januar 1975 og blev advokaten, der forsker, eller forskeren, der driver advokatvirksomhed. Ved siden af har jeg fra midten af 80'erne suppleret med hverv som voldgiftsdommer. Mit forskningsområde har altid været entrepriseret og personselskabsret. Disse to områder har ikke andet med hinanden at gøre, end at begge områderne er ikke lovreguleret. Og det vil sige, at regeldannelsen sker via retspraksis, domstolspraksis, herunder højesteretspraksis, og gennem voldgiftspraksis, og så gennem den kontraktpraksis, som de agerende parter anvender. Og her får forskningen og retsvidenskaben en ganske særlig rolle ved at indgå i et samarbejde med domstole og voldgiftsretter og kontraktparter med henblik på at medvirke til at skabe det rigtige og hensigtsmæssige regelgrundlag for den aktivitet, der udspiller sig. Da jeg begyndte at arbejde med disse to områder, der var jeg stort set den eneste i landet, der beskæftigede mig med dem. Men jeg har med stor glæde konstateret, at der siden er opstået en omfattende aktivitet, specielt på Aarhus Universitets Juridiske Institut, som i dag er det førende forskningssted inden for entrepriseret og personselskabsret. Og når vi ser på fremtiden, så ser jeg hen til fortsat arbejde med udviklingen af disse områder i nær kontakt med Aarhus Universitets Juridiske Institut. Attorney Erik Hørløk to come forward. Aarhus University has had the great privilege of having Erik Hørløk both as student until 1968 and as a member of the academic staff until 1975. Mr. Hørløk is a treasured friend of the house, and he has over the years been a very valuable sparring partner for many researchers at Aarhus University. His substantial expertise is reflected in a vast number of influential scientific publications within the fields of construction law and corporate law. On behalf of the Department of Law, Aarhus BSS, and Aarhus University, I can honestly say that we look very much forward to a continued close cooperation with Mr. Hørløk in the further development of these areas of law. It is therefore my great privilege and pleasure to confer on you the degree Doctor Juris Honoris Causa at Aarhus University. Congratulations, Attorney Hørløk.